Det her eventyr, det begynder med, at jeg siger, jeg skal snart dø. Jeg tror, du får det dejligt. Dejligt? Er det dejligt at ligge ned i jorden og være død? Men Tvebak, det er jo ligesom bare din ydre skal, der ligger der. Du selv flyver væk til et helt andet sted. Hvor flyver jeg hen? Til Nangiala. Nangiala. Vist det smukkeste sted på jorden. Bortset fra, at det ikke er på jorden. Det er Kirsebærdalen. Ikke efter, at Tengil har besat Rosendal. Nogle gange er man nødt til at gøre noget, selvom det er farligt. Hvorfor det? Ellers er man ikke noget menneske. Bare en lille lort.